For at forstå, hvad mental robusthed handler om, fortælles nu historien om det robuste egetræ. Træet har været meget igennem, blandt andet de udfordringer, hver årstid bringer, verdenskrige og orkaner, men over 100 år efter står træet stadig robust, om end det selvfølgelig har mistet grene og kviste undervejs, forgrener rødderne sig stadig solidt i jorden. Alle træer har forskellige udgangspunkter, som har indflydelse på det enkelte træs robusthed. Det vilkår, at nogle træer er mere robuste end andre, er det samme hos os mennesker. Den enkeltes mentale robusthed afhænger af flere forskellige faktorer, som kan beskrives ud fra 5 overordnede temaer. Det handler om, hvor godt man kender sine egne styrker, og hvor meget man bruger dem. Det handler også om ens evne til at skabe balance, f.eks. hvor god man er til at berolige sig selv og bevare ro og overblik i pressede situationer. Det tredje tema vedrører omfanget af positive følelser og tanker, som blandt andet handler om at forstå sammenhænge mellem tanker og følelser, og at vi faktisk kan træne os selv i at flytte vores opmærksomhed. Mental robusthed handler også om ens sociale relationer og evnen til at bruge sit netværk, særligt i pressede situationer. Det sidste tema omhandler ens sundhedsvaner. Ens daglige vaner inden for kost, rygning, alkohol, motion og søvn indvirker alle på det mentale overskud og på ens evne til at bevare ro og optimisme, når der opstår udfordringer. Hvor robust man er inden for de forskellige temaer, kan variere, men vi kan alle træne vores robusthed, så vi kan mestre livets udfordringer endnu bedre.